Den nye Dinosaurs verden fra Schleich. Velociraptoren bryder ud. Adbetøvelseskanonen. Skyd! Og forbier. Louis Flynn efter den. Måske de virker med lidt lokkemad. Fanget! Dinosaurs fra Schleich. Pas på, vulkanen er i udbrud. En eksplosiv ekspeditionslejr fra Schleich. Redningsmissionen er i gang. Den nye Dinosaurs verden fra Schleich. Fås i butikkerne nu.